Hej og velkommen. Mit navn er Martin, og jeg er for at guide dig igennem de mest grundlæggende ting, du har brug for at kunne finde ud af, for at kunne komme ordentligt i gang. Det første vi skal gøre er at gå ind på hjemmesiden, billighåndværker.dk, og når vi så er kommet herind, så kan du oppe i højre hjørne se en lysegrøn knap med teksten login. Den klikker du på. Så kommer vi frem til login-skærmen. Her udfylder du dit brugernavn, som typisk vil være din e-mailadresse, og du udfylder det kodeord, du fik i mailen, efter du har ansøgt om at blive håndværker hos os. Når du udfylder dine informationer, klikker du login. Nu kommer vi frem til det, vi så smukt kalder vores dashboard. Det er her, du vil kunne se alle de opgaver, som er mulige for dig at byde på, som passer til din profil. Men lige nu, som du kan se, er der ikke nogen opgaver, så vi skal ind og opsætte din profil. Ude i venstre side klikker du på min profil, og her kommer du så ind til alle de oplysninger, vi har på dig. Vi har dit firmanavn, kontaktperson i firmaet, jeres firmanummer, firma-e-mail, jeres firmaadresse og selvfølgelig også jeres by. Alle de felter, du kan se nedunder, er alle de jobtyper, som vi hos Billige Håndværkere har valgt at kunne dække. Vi ved selvfølgelig godt, at man ikke kan dække alle opgaver. Så vi har gjort det muligt for dig at vælge lige præcis de opgavetyper, som dit firma kan dække. Så lad os fx sige, at I kan finde ud af at fjerne graffiti. Så kan I vælge at krydse graffitirens af, og nu vil I så kunne se opgaver med graffitirens. Kan I udføre arbejde inden for anden energi, klikker man anden energi af, og så fremdeles. Så ud fra alt det, I kan finde ud af, klikker jeg simpelthen bare de opgaver fra af, og du vil nu kunne se de opgavetyper under oversigten, som du så lige før. Nederst har vi også valgt at gøre det endnu bedre for dig. Vi har nemlig valgt, at du kan vælge lige præcis i hvilke regioner du kan få arbejde, så du ikke sidder og modtager opgaver fra Jylland, når du sidder i København. Når du har valgt de opgavetyper, du har, og de regioner, du kan dække, så klikker du på Save. Nu er din profil opdateret med alle de oplysninger, du har givet os, og hvis vi går tilbage til oversigten, vi så lige før, hvor der ikke var nogen jobs, så vil vi nu kunne se, at ud af de oplysninger, du lige har valgt at indtaste, kan vi se jobs, der matcher til profilen. Her er der nogle oversigt over jobs, som passer på de oplysninger, vi fik. Vi kan se, at der er jobs inden for jordvarme og graffitirens. Der er en kort opgavebeskrivelse. Der er oplysninger om, hvor kunden bor. Vi kan se, hvor lang tid tilbage er bydrunden. Og hvis vi vælger at klikke på den øverste opgave, kan vi gå ind og se en mere uddybende beskrivelse af opgaven. Der er det alt det kunden har valgt at skrive, som omhandler opgaven. Der er mulighed for at kunden kan uploade det billede, vi kan se i højre side. Og der kan du se, hvor opgaven skal laves, hvor lang tid det er, at du kan byde, hvilken type opgave det er, og når opgaven bliver oprettet, og hvor mange timer der er tilbage af byderunden. Og derefter har du så 3 valgmuligheder. Har du brug for hjælp eller support, kan du vælge at kontakte os. Du kan også gå direkte til at sende kunden et tilbud, men har du brug for mere information for at kunne give kunden et helt præcist tilbud, kan du selvfølgelig også vælge at kontakte kunden. Og det er egentlig de ting, jeg havde for at vise dig, så du kan komme ordentligt i gang på at byde på dine opgaver.